have hyret Anders Madsen til at komme og holde en lille underholdende tale i aften. Desværre har han lige ringet af, at han sætter fast på en resteplads nede mellem Julefyr og Avnslev. Han har fået dårlig mave, så han kan desværre ikke komme i aften. Så hvad gør man så? Man er fleksibel og omstillingsparat, og gudskelov har jeg nogle fantastiske, de bedste, de dygtigste, de mest humoristiske kollegaer, som er klar til at komme og underholde. Så deres fleksibilitet og omstillingsparat kommer endnu en gang til udtryk. Så nu vil jeg gerne se jer heroppe. Anne-Mette, Elsebeth, Morten, Helle, Søren. Ja, vi skal lige have gang i lidt strækøvelser. Kom on. Ja, vi skal strække. Kom. Lidt mere ned. Høje fældøbninger. Skal vi have lidt høje fældøbninger? Ja, det er godt. Ja, og balance på et ben. Og vi trækker hinanden, må jeg se. Kan I få nogen til at vælte? Kan I vælte hinanden? Er I ikke dygtige? Skal vi give dem en hånd? Ja, det var godt. Det var introen, som altid er de klar til at yde et fantastisk indslag til det hele. Så velkommen til de bedste, dygtigste og sejeste lærere i Odense. Og de har de bedste elever, og I sætter dernede jo. Ja. Det er jo lidt underligt, at der er gået 10 år. Som Hans Ole sagde, så var Brian Mikkelsen. Er der nogen, der kommenterer Brian Mikkelsen? Nogen jubler, og nogen smiler. Brian Smileface Mikkelsen, han var faktisk det indvidelsende ældre, der blev for 10 år siden. Han dansede med Misse. Kan I huske, de dansede i gymnastiksalen? Og Misse kunne desværre ikke være i aften, men jeg skulle hilse alle sammen. Men der er gået 10 år. Og det gik jo rimelig hurtigt med at få holdene fyldt op. Det myldrede ind med nogle motiverede elever, det var jeg. Og i dag er vi op over 1000 medlemmer i Ældredommens Hus. Skal vi ikke lige give en hånd til det? Der er mange, man skulle takke sådan en aften. Først og fremmest skal jeg takke jer endnu en gang. Jeg skal takke mine dygtige kollegaer. Jeg skal takke bestyrelsen. Men vi har jo også Odense Kommune. Nu kommer vi igen lidt ind på politik. Men vi kan bare sige, at både Jane Hegin, vores daværende rådmand, hun er nu rådmand for en ny afdeling, hun bakker os rigtig meget op, dengang vi skulle starte. Og nu har vi så en rådmand, der hedder Per Berger Rasmussen. Han bakker også op om Ældredommens Hus. Tusind tak til Odense Kommune. De har også bidraget til, at vi kan være her i dag.